en nyhed mere. Igen M12. Vi har snakket M12 FDD2. Vi har snakket M12 FID2. Nu er tiden kommet til M12 FPD2. Kraftigere, kortere, federe, end den plejer at være. Sindssyg maskine. Jeg har et 5 amperes high-output M12-batteri på. Min tanke med den maskine her, det er, at vi laver en test i noget blødt materiale, noget hårdt og noget hårdt. Og noget. Vi laver lidt, men det kommer vi lige til. Samme features, som vi kender det. Kobling. Her. Med 13 trin, eller 12. 13 trin. En borefunktion og en hammerfunktion. Fuldstændig som vi kender det. To trin ovenpå. 1, 2. Masser af power. Bælteklipsen, som vi kender den. Og på bagsiden har vi det her nye, som vi har set på de to andre maskiner. En lille gummibitsholder. Altså to den her side, to den her side. Du har lige dine fire yndlingsstørrelser med. Fantastisk. Det er skønt, det her. De her M12-maskiner, de bliver vildere og vildere og vildere og vildere. Den M12-maskine her, nu har jeg lige lavet, jeg har lige leget lidt med den. Jeg har lige tweaked lidt og prøvet lidt. Og der er slet ikke nogen grund til, at jeg for eksempel har den her M18 FPD2. Kan den mere? Ja, det kan den. Kan den her nok? Ja. Og lidt til. Vi er ikke længere der, hvor vi tænker med M12, altså kan det få opgaverne løst? Fordi det simple svar er 100%. Er du taglægger, eller brolægger, eller betonarbejder, eller montør? Anything. Og går med det fra klokken 7 til klokken 15.30, 16 stykker hver dag, vælg dag M18. Er det en ting, du bruger 2-3 timer om dagen? Er det noget, hvor opgaverne ikke er altså sådan noget her? Så er det her mere end rigeligt. Jeg har fået så meget hug fra folk for at sige, at jamen, I skal op i en M18, når I køber. Og så står folk og siger, bror, jeg har været i M12-serien i så mange år nu. Jeg har ikke behov for mere. Og til de af jer, der siger, har sagt det igennem årene, så er jeg ked af at fortælle. I har fået mere. Ikke nok med, at I har fået high output. I har fået power. Og altså, jeg er fuldstændig blæst bagover af den maskine her. Den er vild. Den er rigtig, rigtig, rigtig vild. Det er FID2 også, og FDD2. Jeg havde en følger, der skrev til mig den anden dag, hvad man skulle vælge. Om man skulle vælge FDD, eller man skulle vælge FPD. Og den eneste forskel er jo P'et, der står for power på dem her. Hammerfunktionen. FDD, det er en fuel drill driver. FPD, fuel power drill. Det vil sige, nu har vi lige pludselig hammerfunktionen, hvor FDD, det er til bløde materialer. Og det skrev jeg også til den her kære følger her, at FDD, det er, hvis du aldrig skal bore i noget, der har med hammerfunktion at gøre, altså beton og fliser og sten og den dur. Bor du i metal, bor du i træ, så er FDD fint. Skal du lige en gang imellem have sat et billede op for konen ind i huset, som er betonvægge eller som er murstensvægge, så er vi altså op i en PD i stedet for. Prisforskellen på de her, den er så lille, at den er ikke nævneværdig at snakke om. Så hvis det var mig, ville jeg altid vælge FPD. Men det er nok om det. Nu har vi snakket om den her. Min tanke er, at vi lige prøver noget, som jeg ikke gør så tit. Vi tager de her multimateriale bord, og vi tager den her, så prøver vi at bore i lidt. Jeg tror, jeg har en stump fyrretræ, billig fyrretræ. Jeg har en halv herregårdssten til at ligge, og jeg har noget rør, noget metalrør. Så prøver vi lige, uden at skifte bordet, så prøver vi simpelthen bare i blød, i sten, i metal. Tre sten, metal. Tre sten, metal. Hvad kan vi? Og kan den være med, den her maskine her? Så lad os lige prøve det, og så kan vi bare mødes op bagefter, og lige snakke om,
gik det her efter planen, eller gik det ikke efter planen? Men lad os lige prøve at få skubbet i gang i det, så ser vi, hvad der sker. Okay. Jeg håber, det var den lille fætter, der sidder her. Jeg håber, at I kunne se det der, som smør igennem træet. Smør i forhold til, at vi snakker M12, og vi ikke snakker stor borehammer i herregårdstenen. Og jamen, vi kommer jo også igennem det her sindssygt kraftige metalrør, jeg har. Støbejerns metalrør. Med for det første et multimateriale bord. Det er, hvad det er. M12-maskinen har jo puttet godt nok. Vi bliver vildere og vildere i den serie her. Det er fuldstændig sindssygt, hvad vi kan med de her maskiner efterhånden. Og har vi ventet på den her? Jamen, jeg, personligt havde jeg ikke. Jeg har min M18-version, og jeg har godt nok snakket lidt om, jamen, skulle jeg have den gamle FPD-model? Så kom den her. Og jeg kan garantere jer for, lige så snart det bliver muligt for mig, så bliver min M18 og bliver ikke skiftet ud med dem her. Men den her og FID2, de bliver tilføjet mit sortiment. For det er nogle vilde maskiner. Det er fuldstændig sindssygt, hvad vi kan få ud af 12 volt. Altså 12 volt. Vi snakker altså maskiner, der mange andre konkurrenter, de kører jo både, de kører 18, de kører 20, de kører 36, de kører 40 volt. Og jo, 40 volt er der væsentligt mere end, og kraftigere og voldsommere end det her. Men taget i betragtning af, at vi snakker 12 volt, så er det jo, jeg kan slet ikke forstå, at den her den kan gøre det, den kan. Prøv lige at forestille jer, hvad den her den kunne, hvis vi tog et træbord til træet. Vi tog et murbord, SDS-bord for eksempel, til murstenen, og vi tog et metalbord, for eksempel vores titaniumbord, og smed på, nu siger jeg vores som i, det er dine, og det er mine, dem her, der hænger her, det er det ikke, det er mine. Men I ved, hvad jeg mener, når jeg siger vores, men vi tog metalbord og titaniumbord ned i metallet. Det her multimaterialbord, dem har jeg brugt, dem en del faktisk, mere end jeg troede, jeg ville gøre, men jeg havde ikke regnet med, at de kunne gøre det der. Jeg havde ikke regnet med, at vi bare sådan en efter en, bare lige kunne bore igennem de tre materialer her. Jeg vidste godt, at den kunne gå ned i træet. Jeg vidste også godt, at den nok skulle lave et mærke i både murstenen og i metallet. Men jeg var ikke sikker på, at den bare ville... Så jeg er imponeret. Ikke mindst over bordene, men maskinen. Så I kender kutumen nu. Nu går I ned i kommentarfeltet. Og så kommenterer I, om det her, det er en maskine, I tænker er go eller no-go. Fordi jeg er rigtig, rigtig interesseret i at høre, hvad I tænker derude. Jeg lavede en video for noget tid tilbage, hvor jeg snakkede lidt om, hvad I godt kunne tænke jer at se. Hvad maskiner I godt kunne tænke jer at se. Alle de her slags, alle de ting her. Men jeg har ikke glemt jer. Alle jeres svar er skrevet ned og skrevet på ønskeseddel over ting, jeg gerne vil have til test. Bare husk, at når I beder om at få det, så er det ikke fordi, jeg kan lave videoen i morgen. For det første, så har jeg tit nogle optagelser, der ligger klar, som vi skal have skudt ud. Og for det andet, så har jeg ikke adgang til bare lige at låne det nu og her. Det skal koordineres, og det skal aftales, og der skal være dato på, og på både, hvornår jeg kan få det hjem, og hvornår det skal afleveres tilbage. Alle de her ting her. Og når det så kommer, så er det tit sådan noget fra dag til dag, bare så lige for at vide, hey, du kan låne de her maskiner de næste 2 dage. Så får jeg travlt med at lave lidt research og lige finde ud af, hvad er det egentlig for noget af det her. Fordi jo, jeg laver rigtig mange mærkelige ting, og det gør jeg. Jeg laver alt fra rustarbejde i biler til polerbiler til montere hegn og lave facader og havearbejde, gartenarbejde.
malerbiler. Jeg har været sådan hele vejen rundt. Men derfor er der stadig rigtig, rigtig, rigtig mange erhverv og rigtig mange maskiner, jeg ikke ved en fløjtende fis om. Det her ved vi alle sammen noget om. Alle os, der går op i værktøj. Vi ved noget om en bordskruemaskine. Det gør vi. Men når I så beder mig om at teste, lad os sige en gipsmaskine, eller en... Jamen det måtte være hvad som helst. Så er jeg nødt til lige at lave research og lige tænke, hvad kan det her? Hvad er det for noget? Og det håber I bærer over med mig, fordi I har selv påpeget det mange gange, nogle af jer. Jeg har ikke en uddannelse i et eller andet fancy specielt, og jeg har slet ikke en uddannelse i alle håndværkerfag, der findes. Så kan vi så blive være uenige og skændes fra nu af til nytårsaften om, hvorvidt jeg er håndværker. Jeg synes selv, jeg er håndværker, fordi jeg laver noget med hænderne, og jeg laver rigtig, rigtig mange ting, og betaler meget, meget, meget sjældent fra at få det lavet, og får rigtig tit ros for det arbejde, jeg laver. Og det kan være alt fra bil til have til hus. Mine hænder er skruet rigtigt på. Så det der svendebrev, I har så travlt med, jeg mangler, det er lige meget. Al respekt til jer derude, der har et svendebrev, og virkelig bare knalder igennem i den ene ting, I nu er rigtig gode til. Jeg prøver at være lidt over det hele. Men det er ikke det, vi skal snakke om. FPD2, M12, hvad synes I? Lad mig høre. God dag derude. Hej.